Vi har 7 klasser i dag. Vores første klasse, der har vi 3 atleter. Andre, can you please give me the list? Ellers så kan jeg heldigvis godt huske dem. Det er U73 kvinder. Yeah. Der har vi Julie, Nana og Laura. Giv dem en kæmpe hånd. Og så tror jeg også. Så man gerne være sød at komme ud. Ja tak. Yay. Og I langer bare op hele vejen dernede, kvinder. Yes. I følger bare op. Der er de. Vores U73 kvinder. Giv dem en kæmpe hånd igen. Så har vi vores open kvinder. Open kvinder. Open women. Yeah, 2 seconds. Monica, Mille, Melissa. Giv dem en kæmpe hånd også. Monica, Mille og Melissa. Vores 3 open kvinder bare komme ud, kvinder. I begynder bare at line op. Så har vi vores sidste kvindeklasse. 4 styks. Vi har Line Jin, Linda Fode, Line Hedemann og Marie Simonsen. Det er nogle rigtige vikinge kvinder, der kommer der. Giv dem en kæmpe hånd. We are moving on to under 90. Hold up a second, give me a second. Okay. Daniel, Nikolaj, Nick, Daniel Christensen, Roman. Giv dem en kæmpe. Dette er vores 32 atleter, der i dag skal kæmpe om titlen som øernes stærkeste mand og kvinde. I don't fucking know. I just open all of them. Nogle af dem er erfarne, nogle af dem kommer tilbage efter lang tid. Alle sammen kæmper om pladser til Danmarks stærkeste mand og kvinde, som foregår den 16. august i Svendborg. Top 5 i hver klasse går videre. Så som I kan se, så er der helt klart noget at kæmpe for. Giv lige alle vores atleter en kæmpe hånd, og så starter vi med squat-eventet med vores første atlet, Julie. Alle atleter må gerne gå ud og fortsætte med at varme op. Konkurrencen starter officielt nu, så Julie, du tager dit udstyr på, og så må du gerne begynde at tage plads ved squat-stangen. Until we start in 2 minutes, Andreas, sorry, I need you here for a second. So we have now 4 holds. Stangen skal ind op. Or last minute change, okay. Laura er lige glad. And yeah. And 1 10-kilo plate under the mat. Så har vi vores sidste kvinde her i uge 73. Tidligere Danmarks stærkeste kvinde, Laura Thorngård. Giv en kæmpe hånd, publikum. De reps, der skal slås, er 12 gentagelser for Laura. Jeg tæller ned. 3, 2, 1. Begynd. Laura ude med sangen. 12 af hvad der skal slås. Squat. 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 Hjælp ind på vej, publikum. Squat. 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 Der er masser af fart på for Laura her. Squat. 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 Der er gået 30 sekunder. Squat. Kom så, publikum. Squat. Hjælp Laura. Squat. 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 20 sekunder. Squat. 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 10 sekunder tilbage. Squat. I think you want to Squat. Squat. En mere. Squat. Og tid. Hvor mange? 25 gentagelser til Laura Thorngård. Hold da nu helt op. 100 kilo, 25 gange. Det var rent crossfit, det der for Laura. Vi rykker videre. We're going up. I need to go get sunscreen. I didn't plan on standing in the sun. I told Lars I don't want to do any lifting. I don't want to do jack shit.
Så rykker vi videre til vores sidste atlet i U73. Laura Thorngård. Tidligere Danmarks stærkeste kvinde. Hun har lige haft en lille pause, når hun er tilbage. Master kvinder, rækkefølge. Linda, Lad os se, om hun kan gøre kunsten efter. Vil lige at vinde øerne stærkeste kvinde. Måske Danmarks stærkeste kvinde igen til august. Det får vi at se. The frame. Bare fronten. Ja. Vi siger, når du stopper. Ja, jeg fløjter. Er du klar? 3, 3, 2, 1, begynd! Så er vi afsted. Laura er i gang, det er 70 kilo skjold. Og vi rykker os galant ned ad banen, de 10 meter. Skjoldet er sat, så er det videre til framen. Publikum, vi vil gerne se det blive færdigt, den her frame her. Og Laura er afsted. Kom så. Tid. 19 sekunder og 40 millisekunder. Laura vinder derfor. Shield into frame. Det er bare at give lige en ekstra hånd for det publikum. Det plejer at være mig med mine boring as fuck i dag. Sådan er det, korrigerer vi til DM. Din tid, den starter nu. Sådan der, direkte til brystet. Godkendt. Sådan der. Nu er vi videre til 60 kilo på akslen. Nu er vi der, hvor Laura, hvis du får den her vægt her, så må du selv bestemme, hvad du vil træne på bagefter, for du er den sidste tilbage. Okay? Men du skal lige få den her. 60 kilo til Laura. Giv hende en kæmpe hånd. Tiden starter nu. Den er på brystet. Godkendt. Godt. Det vil sige, at nu får Laura muligheden for at sætte en dansk rekord. Du må også gerne få mere end et forsøg. Hvad kunne du tænke dig på stangen nu? Du kalder den her. Laura kalder den her på 60 kilo. Giv hende en kæmpe hånd. Hvilket også vil sige, at rekorden nu er... Are we going for a record? This was the record now. Laura is calling it. What the hell? All right. What the hell? Yes. I'm really good at counting red plates in the gym. Fuck training. Hold din mund, Andreas, og lad mig lyve det hen på sidelinjen, okay? Og er du klar? Ja! Vi tæller ned. 3, 2, 1, begynd! Sådan der, Laura. 50 kilo er afsted. Så er fart på Laura. 50 kilo over, yes! Og vi er videre. 50 kilo. Sådan der. Ind over den 1,20 meter pump. Yes. Sådan der, Laura. Kom så. Let's go, publikum. Det er en fantomtid, det her. Pull-up-skaster, jeg vil gerne have med. Ja, tak. Sådan der. Kom så, Laura. Vi er ved 30 sekunders mærket, Laura. Og vi siger... Tid. 33 sekunder og 9 millisekunder.
Sådan der skal det gøre med 50 kilo og en 60 kilo sandsæk. Det er altså en stor nettopose. Op med armen, Anna. Julie. Okay, what do we have? Which one do you have first, Julie? Julia? 58-28. Yeah. And then Nana? Nana is 1 minute 18. So that's 78. .30. So 78.30 seconds. Give me a second. Okay. Laura, jeg tæller ned. 3, 2, 1. Det er nu, skal jeg røre. Sådan der. 3, 2, 1. Sådan. Lidt ned med armene. Sådan der. Tid, der skal slås af 1 minut og 18. Publikum, jeg blager lidt på vej. Hun er en stålfands kvinde. Hun er kommet for at vinde. Hun vil have alle eventsejrere med hjem. Sådan der, Laura. Der er gået 20 sekunder. Kom så publikum. Man skal hæve sig selv op i den her. Det begynder at syre så meget til i skuldrene. Men Laura, hun har den her, der er gået 35 sekunder. Det er godt, det der Laura, der er gået 40. Hun har den her publikum. Hjælp hende lige lidt på vej. Ja tak, det er det aller sidste for i dag for vores atleter det her. De klarer det så godt. Der er gået 55, Laura. Sådan der. Der er gået 1 minut. 19 sekunder mere, Laura, så har du event winnet. Det forøger den stærkeste kvindetitel, det her. 10 sekunder mere. Der er gået 1 minut og 15. 5 sekunder mere. Du har vundet nu. 1 minut og 20 til Laura Thorngaard. 120, so that's 88. 80. Okay, Masters woman next. Starting with Maria, Linda, Lina. yes, her der kører vi head to head igen. Vi skal lige finde den. Det er sådan Der er der sådan. Oh, my old phone, that's also okay. Vi har jo 3 atleter. Det vil sige, at alle kvinder kvalificerer sig til Danmarks stærkeste kvinde i august. Way! Giv lige en kæmpe hånd til de 3 seje kvinder i uge 73. På en 3. plads med 6 point har vi Julie Dostesen! Der sidder 3 herhen i gang. Yes, det er så fint. Tillykke. Jeg bare gå ud. Godt. Med en 9 point. Nana Rasmussen! Yes. Tillykke. Og på en førsteplads med 15 point, Laura Thorngaard. Du får også sejt hår. Det tager førstepladserne. Og hvis vi skal tage billeder, kom. And
Godt, har alle taget billeder? Stort tillykke til vinderne. And don't leave yet. We're gonna take a nice good picture, okay? So don't leave. Så får der nogle fællesbilleder. Hvis der er nogen, der gider tage billeder, lige send dem til andre, så der er noget plads bagefter. All the athletes, all the helpers, please get in. Yeah, pick one of you guys look at the FSA pick up. Alle, der synes, de har lavet noget i dag, må gerne stille sig ind, så er der nogen tak for billeder. There you go. There you go. Hvis en, der kan tage Anders på skuldrene, så kunne det være fedt. Come in. Galutsman, come on. Michael, come in. Come on. You're part of the family. Get in. Get in. Henrik, come on. Send nogle billeder, husk at smile, husk at flex, så det ligger ud. Yeah, Bruce, come on. Ja, det er fint. Where's funny? Okay, 3, 2, 1. Yeah! Ja, hvis vi tager billeder indtil nu, så gælder det ikke. Det er først nu, det gælder. Anyhow. Ja, tak. Tak. Thank you. 16. Danmarks strongest man and woman, 16. august. Vi ses alle sammen. Tusind tak for i dag. Bare lavet på det tidspunkt. Altså det er jo ikke fordi, den er out of reach på nogen måde. Hvor man tænker sådan, det kunne i dag, den kan være der. Godt, nu er jeg så ked af at sige, at nu skal jeg bare pakke af mit lort, og så skal jeg fucking til Aalborg. Det er lort. Der skal du Aalborg. Ja, fucking Regitze stiller op i morgen, ja. Så det er hjemme. Så det er ikke bare før, det skal det så være i dag? Hun stiller op klokken 9 i morgen, og jeg gider ikke køre klokken 5 i morgen tidlig. Hvad med alt det lort, der jeg har sagt, flytbilen, de må klare deres shit. Der er heldigvis nogen, der hjælper, men... Har du ikke en trailer bag nu? Nå, det er nogen, der skal med til Svendborg. Nå, okay. Nå, så den skal bare sådan noget i Svendborg. Nå, fint. Så jeg har mad med til vejen. Så ligger der